Nu skal jeg lige se her. Nu skal jeg lige få noget fjernbetjening. Nu skal vi bare se. Oopsie. Nu skal jeg lige starte forfra. Så tror jeg godt, at... Det ligger no way at være pendlerkids. Og jeg lige starte skole, og det er meget skadeligt for børn, vi kaster rundt på den måde. Jeg kan ende som kriminel eller hjemløs. Bare så du ikke. Ja, far. Nu synes jeg lige, vi skal klappe hen. Nu synes jeg bare, fordi jeg tror, vi kan få... Jeg tror, jeg det er virkelig noget lort, jeg ved det godt. Kom, Ole, vi går ned til os selv. Vi er stop! Her på bordet! Kan du ikke finde et andet firma? Ja, præcis. Du er Danmarks bedste borger, og så kan det være. Ja. Ja, det er lige eksperten kom til. Borger, jeg tror, der kommer et svar på min ansøgning. Yes! Så er det vist. Det er ikke så vanskelig.